Jeg hedder Cecilie. Jeg hedder Claus Skovholm. Og jeg er fra Odense. Jeg er fra Skanderborg. Jeg er 21. Jeg er 19 år. Og jeg går på Rønde Højskole. Jamen, jeg vil gerne ind på Journalisthøjskolen. Hvor at jeg gerne vil blive god til noget inden for medicinverdenen, så jeg kan komme ind på lægestudiet. Godmorgen. Så jeg kom med en stor forventning om, at det var derfor, jeg var her. Fokuserede ikke særlig meget på det sociale aspekt. Men så finder man hurtigt ud af, at det, jamen, altså, det er grunden til, at der er en højskole. At man skal bo her, og man skal indgå i et fællesskab. Det er sjovt. Det er nok egentlig også sjovere, end jeg havde forventet, fordi jeg netop kom her på grund af, fordi at jeg ville være læge. Jeg havde ikke regnet med, at jeg egentlig skulle være social, men det er ligesom blevet ens familie. Altså dem, man går op og ned af, det er dem, man bliver sure på, og det er dem, man diskuterer med, og det er dem, der giver en kram, hvis man er ked af det. Altså, de er der hele tiden. Jeg gik jo på gymnasiet i 3 år. Og det betyder, at folk var skidetrætte. Og der blev man puttet lidt ind i en boks. Altså, jeg tror måske, jeg blev opfattet lidt som en generet fyr. Hvad kender I af munkeordner? Det var ikke rigtig mig, som var i centrum. Og det var lidt ærgerligt, fordi jeg kunne egentlig godt tænke mig at være mere fremme i skoene. Så jeg har nok fundet ud af, at jeg meget gerne vil have min vilje. Det har jeg nok altid vidst, men jeg har altid fået min vilje. Og nu får jeg ikke min vilje mere. Fordi der er nogen, som har gennemskuet en. Og det kan for eksempel ske, hvis vi skal synge en sang, når vi har band. Og der er en sang, jeg ikke gider at synge. Så kan det være, at jeg bare sætter mig ned og ikke synger med. Og så siger, at jeg gerne vil synge en anden sang. Og så får jeg at vide, du skal ikke altid have din vilje, Cecilie. Og så finder jeg så ud af, det skal jeg måske ikke. Men kan jeg lige være sur 5 minutter, og så ved man også godt, det nytter ikke noget, fordi at vi går op og ned af hinanden hele tiden. Altså det sådan en altidighed af personligheder, der er heroppe, tror jeg er med til at udvikle en. Det har jeg lært heroppe. Fordi han forklarede dem, hvordan man skal gøre. Jeg ved sgu da godt, hvordan man skal gøre. Men så startede jeg så her i Rønde, og der var ikke nogen, der kendte mig. Du skal, Maria. Det kom meget hurtigt. Så? Jamen altså, man følte den der Maria, skal vi gå? Kæmpe bølge af fællesskab, som skyldte ind over en, og man havde lyst til at lære de her folk at kende. Og man havde lyst til at være en del af det. Man skal jo ture og komme tæt på andre mennesker. Det er ikke noget, man lærer igennem teori, det er noget, man skal prøve gennem praksis. Så det prøver man sådan et sted her. Så der kunne jeg faktisk være den Claus, som jeg gerne ville være. Så det er helt sikkert rigtig godt, også med indblik på journalistikken. Jeg var til åben hus i oktober, og der snakkede jeg med en elev. Og hun fortalte om, at de legede jorden er giftig ned i vores dagligstue. Det synes jeg var totalt underligt. Freaks. Hvorfor hopper de rundt på modder og leger jorden er giftig? Det kunne jeg, altså, jeg synes virkelig, det var underligt. Ting. Det kommer ikke til at ske for mig. Det gjorde det. Altså, vi spiller cricket indenfor og leger som børn. Altså, og det er så genialt. Altså, det er fedt at finde hinanden i den verden. Altså, den leg, man har som barn. Det er meget interessant bare at sætte sig ned og snakke med en lærer. Og så synes jeg, det er herligt, at han tager hul i forbuddet, før han tager dobbeltmordet på sine 2 elever. Ja. Højskolelærere, de deler mere ud af deres erfaringer. Og derfor skaber man et meget tættere bånd til dem, end man gør til gymnasielærer. Og så synes jeg, det er herligt, at Grønke kan forstå det på ham. Jamen, altså, jeg kan huske, at jeg på et tidspunkt har skrevet en historie i skriveværkstedet, og hvor han så skulle give feedback på den. Der er for eksempel en skikkelse. Og egentlig havde jeg lavet nogle fejl i den,
Men i stedet for bare at gå ind og pege på at sige, du har lavet en fejl der, så har han fundet det interessante i fejlen. Så det er sådan en helt skæv vinkel i forhold til det, man er vant til at have prøvet før, at man får bare at vide, at der er lavet en fejl, og det skal rettes. Jamen, så går han også ind og kigger på, hvilke fordele der kan være ved det. Jeg tror, det er the time of my life. Det er aldrig nogensinde noget, som man vil glemme. Altså, ja, nærmest til at tude over, altså, hvordan det bliver, når man engang skal stoppe her. Det er bare at være sammen med voksne, unge mennesker. Og stadigvæk kunne lære noget nyt om sig selv, selvom man egentlig troede, man havde fundet den, man var. Jeg tror aldrig nogensinde, det er noget, man kommer til at glemme. Før jeg startede her, så havde jeg egentlig aldrig rigtig været i et seriøst forhold. Har planer om at flytte sammen her efter højskolen, søger uddannelse de samme steder. Altså højskoleophold har været lidt en øjenåbner, mest på den sociale front, og så har det jamen, altså været lidt skridtet fra barn til voksen også. Så det er sådan et halvt år, hvor man bliver lidt isoleret fra resten af verden, hvor man kan gøre sådan en overvejelse om sit liv og sin person og sin omgang med andre mennesker.